Velkommen tilbage. Klokken 5:30. Jeg har munden fuld af stærke bolcher. Det er nok lige det bedste tidspunkt at lave en opdatering, men videoen skal ikke være så lang. Jeg sidder og spiser sådan nogle stærke bolcher her. Men jeg er nået til episode 9. Hun har, der er sådan nogle ligesom teletoppe i og sådan nogle, det er sådan nogle for outer space. Ham, det hedder Orkus, han er en dæmon. Dæmon, der har overtaget kroppen af ham, der hedder Blue. Hun har været til en orke, hvor hun har været sammen med de der aliens på en måde. Hun følte sådan nogle små kugler, hvor der er sådan nogle små teletoppe, sådan nogle... Og så brænder hun dem af, da. Hård fødsel og en pistol. Amanda skal føde, og tingene løber hurtigt af sporet. Sonny insisterer på at lave påskeshow trods forhindringer. Mavle melder sig ind i himmelselskabet. Yes, det er så lidt svært at forklare, hvad handler den her om episode sæson 2 af. Men ham der stjernepsykopaten Smoothie, altså ham der kan lide sadisten, som torturerer folk. Han har gjort sig venner med, jeg tror Nicks hovedpersonens datter, Haley der. De har rejst væk sammen, fordi mor hun har været, det er hendes mor, det er hende der brænder de der gummikugler i der. Hun har været påvirket af den, som moren har ikke kunnet tage sig af datteren der. Fordi hun har været påvirket af et eller andet stof eller så. Og løjet over for sin datter og sådan noget. Så jeg skal alt med det svært forklare, hvad den handler om. Hvis vi lige tager et chat kogle, hvad er ikke sådan et kæmpe glas? Men så dagen så alligevel gået stille og roligt. Jeg vågnede op mega søvngrunken. Og mørkt overskud. Men jeg får mange hundrede dage som det her. Det er dage, man bare sådan skal igennem, jo. Men når regningen er betalt, og man har mad og drik og sådan noget, så gør det hele lidt nemmere. Og jeg har også en gamle mor, som er begyndt at komme og lige hjælpe. Så jeg ikke havde min gamle mor der, så jeg var bare siddet kloret alene her. Men det kan jeg også gøre, det er vant til os. Nej, det er de her Nørregade og stærke bolcher, jeg vil spise. De er alt for stærke, må jeg lade mig købe dem. De er for stærke. Men jeg er nået til episode 9, og der er en mere tilbage. Så vil jeg finde en ny serie. Jeg kan også se en film, så føles jeg ikke så ser hele tiden. Men det er sådan svært at forklare, fordi det er sådan lidt garket handling. Det er lidt svært at forklare, hvad sådan det handler om.